velkommen til en ny video. I dag der er det en dansk video, som I nok kan høre. Og i dag skal vi prøve Monster Legends, fordi det er blevet anbefalet af en af mine klassekammerater. Så jeg starter bare. Jeg har prøvet det her spil før, og det synes jeg var meget sjovt, men så blev det sådan, så synes jeg sådan, det blev lidt kedeligt. Og så stoppede jeg så. Men jeg tænkte, jeg må lige prøve det igen, nu hvor jeg har en klassekammerat, der gerne vil se det. Jeg skal nok skrive, hvad han hedder i beskrivelsen af videoen, så I kan finde hans kanal. Han laver nemlig også videoer her på YouTube. Så I kan bare gå derover og smide sub. Det tager lige lidt tid, så jeg kigger lige, hvad det er sådan rundt omkring. Det kan jeg så ikke, fordi der er en lås på det hele. Det var ikke særlig smart. Det ligner et pandaæg med ild i hovedet. Kan jeg vide, hvordan den ser ud? Nu er vi i gang, så glem ikke at smide et like og subscribe, hvis ikke du allerede har gjort det. Hvis jeg hører nogle mærkelige lyde, så er det fordi, at jeg sidder sammen med min lillebror, og han spiser slik. Fordi det er fredag og fredagsslik. Så skriv ned i kommentaren, hvis I også har fredagsslik hjemme med jer. Ikke hvorfor det er vingummi jo. Hvad er det her battle? Fight, lad os prøve det. En Jurassic Minion. Panda Beast. Deep Lash. Razor Claws. Hvorfor kunne jeg ikke bruge det der andet angreb? Det er ikke særlig optimalt. 2 stjerner kun. Okay. Og jeg håber, vi får ægget. Det gør vi nok, hvis I liker. Og tak, fordi I likede videoen. Til jer, der likede videoen. Jeg vidste, I ville like. Tusind tak for det, held. Det er jeg rigtig glad for. Så må vi bare håbe, den er sjældent, ikke? Det er en Friedel. 6 minutter. Det gider vi sgu ikke at vente på at gøre op i. En diamant, ikke? Jo, selvfølgelig. Og jeg var den nuttet. Nej. Kom, skal vi ikke level den op til level 4, så den bliver mega grim? En farm. Og så noget der. Ej, hvor bliver den grim? Hvad? Prøv at se, hvor nuttet den er. Men så bare level 4. Det kunne jeg da ikke. Okay, det der navn. Kojin. Nej, undskyld.
Fordi jeg ikke kan sige det der, men det giver bare ikke mening i mit hoved. What? En molem. Okay. Lad os prøve at battle igen. Det var faktisk ret sjovt at battle. Thunder Scout. Så er den væk. Brug det min butik. Jeg tror næsten, man er garanteret, at man vinder, fordi at man har jo mange flere liv, end de har. Man har. Så håber jeg kan få lov til at spille. De kom lige level 5, så de får også level af battle. Ej, hvor dejligt. Vi fik mega meget mad. Det må være fordi, at nogle af jer har liket videoen og giver mig sådan noget held. Tusind tak. Det er jeg faktisk rigtig glad for. Okay, tillykke. Nej. Okay, de er faktisk ret høje levels, dem der. Jeg ved sgu ikke lige, om jeg tør at tænke mig. Ej, det lykker jeg. Det var bare sjovt. Meteor Strike. Vinder jeg så? Det tror jeg. Det gjorde jeg. Og han er god, ham der dinoen. En 60 stjerner. Ej, hvor dejligt. Skal vi så se, om jeres likes, de giver held endnu? Hvad går vi? Vi går efter ægget igen. Guld. 5.000 guld. Det tror jeg er rimelig godt i forhold til mit level. Er der andre ting? Skal vi lige lave lidt noget? Hvad kan vi bygge? Hvad for nogle monster skal vi lave? Vi kan lave en grøn dinosaur. Skal vi prøve det, drenge og piger? Det gør vi. Hvor den er bygget. Så prøver vi. 30 sekunder. Det klarer vi lige en battle, ikke? Super. En turtle. Der tænkte jeg smart, ikke? Fordi der så jeg derop, og så kunne jeg se, at så var det lige den tur, ikke? Så det var derfor, jeg gik efter den. Jeg tror, at vi lige spiller til level 5, og så stopper vi videoen her. Ej, 1000 mad. Det er jeg glad for. Jeg fik den der grønne dinosaur. Nej, hvor dejligt. Skal vi se, om vi kan level den her op. Learn new skill. Burning ball. Ved I hvad? Skal vi ikke lige kalde den her... Fordi den er så sej, så kalder vi den for Vine Sops. Og prøv at se. Den der, den betyder alt for mig. Og jeres subscriber betyder også rigtig meget for mig. Så vi skal bygge lidt. Okay. Så
Så nu kan vi også lave jordmonstre, tror jeg. Ja, selvfølgelig. Der ramte vi level 5. Super. Men vi gør lige lidt mere, fordi videoen er ikke så lang. Vi skaber bare en rum. Hvordan kommer man ind på den der? Så den her serie bliver nok stoppet, når vi kommer ned til... Når vi når monster 50. Når vi har monster 50, så stopper den her serie. Så må I bare lige skrive ned i kommentaren, hvis, det er, at hvis I synes, den her serie skal fortsætte. For det gør jeg gerne. Jeg ved bare ikke, om I gider at kigge på det her i så lang tid. 30 sekunder. Jeg tror ikke lige, det er noget godt. Nå, så tager vi boss battlen. Kom så. Han er meget liv. Burning ball. Så må det være den her, der skal være bedst. Sådan, så klarer vi bossen. Ved du hvad, vi tager lige level 6 med, ikke? Så hvis I giver mig ægget med jeres held, så bliver jeg rigtig... Wow! 10.000. Det må vel være jackpotten, ikke? Eller så er det diamanterne. Men det der, det må være pengejackpotten. Seks minutter. Så om 6 minutter stopper vi den her video. Vannes Terrorister. HTO. Houdini. Alka. Liv. Vannos. Eller Vanus. $. Bygninger. Vi bygger lige en farm til, så vi kan lave hurtigere mad. Eller foder. Fordi det er jo monstret, ikke? Vi spiser ikke mad. Vi skal lige spise foder. Vi sælger bare den der. Vi behøver ikke 2 af nogen. Så skal vi fodre den her. Og den er uncommon. Den er ikke så god. Den her er rare, så den fodrer vi. Okay. Så. Nu skal videoen heller ikke blive for lang, så jeg tror, vi stopper den her. Vi ses i næste video. Hej!